Torsdagen inden Ironman tog Victor og jeg til Amager Strand for at indregistrere ham. Her fandt vi en plakat med alle deltagernes navne, heriblandt Victor, og han skaber sig selvfølgelig. Så kiggede vi lidt på merch og endte med at købe en t-shirt, hvor deltagernavnene stod på ryggen. Vi fik også lige dobbelttjekket, at Victors våddragt fulgte reglerne. Nerverne var begyndt at melde sig lidt allerede for Victor, men det var også fedt at se startområdet inden søndagen. Og så gik turen så småt hjemad igen. Vi havde sat alarmerne til klokken 4:30, men var begge vågnet før alarmerne. Så vi havde god tid til at få pakket de sidste par ting og til at komme i tøjet. Så tog vi afsted mod metroen, og på gåturen kunne vi begge to, men selvfølgelig især Victor, godt mærke nervøsiteten melde sig. Det var lidt som stilheden før stormen. Metroen var selvfølgelig lidt forsinket, men vi var i okay god tid. Da vi så skiftede metro på Kongens Nytorv, var der til gengæld proppet med mennesker. Som prikken over i'et, så skulle Victor selvfølgelig tisse hele vejen. Som man kan se her, var vejret heldigvis fantastisk. Temperaturen i løbet af dagen var på omkring 20 grader, og der var let sol, men det var overskyet det meste af tiden. Perfekt til Ironman. Så kom vi ud til startområdet, hvor der var fyldt med både deltagere og tilskuere. Her mødtes vi med Olle, og vi fik sendt Victor afsted med kram og sagt held og lykke for sidste gang. Jeg har desværre ikke rigtig nogen klip af Victor, der svømmer, men for at opsummere, så gik det skide godt. Han svømmede de 3,8 km på 1 time og 13 minutter. Og vi kunne så først se ham igen ved første transition zone, altså T1, hvor han var ved godt mod og på vej mod cyklen. Og han kommer her. For at kunne se Victor på cyklen, så skulle jeg tage S-toget til Holte og gå gennem skoven for at komme hen til Gælsbakke. Jeg nåede ham desværre ikke på første loop, så jeg havde god tid til en hurtig lur og til at lave et skilt med Victors navn på. Mens jeg lå der, så fik jeg masser af opdateringer fra familien, mor, Christian, Karsten, Susanne, Louise og Nikolaj, så jeg kunne følge med i, hvordan han klarede sig. Kom så, Victor! Victor! Så gik turen tilbage gennem skoven, hvor jeg selvfølgelig får vild på vejen og fik hjælp af et gammelt ægtepar, der ledte mig tilbage til banestien. Så var jeg tilbage i København for at hæppe på Victor til den sidste disciplin, nemlig løb. Her mødte jeg med flere af Victors venner i løbet af dagen, blandt andet Wissing, Niklas, familien Viborg, Mano og Paula, og selvfølgelig Olle og Bosen. Det er også begyndt at blive lidt varmt, fordi solen den begynder at komme frem. Vi stod det meste af tiden ved den sorte diamant, og kunne derfor se Victor løbe forbi hver 10. kilometer. Smertestille klar! Man kunne se, at hele kroppen for alvor begyndte at gøre ondt nu, så jeg stod klar med smertestillende. De blev dog aldrig brugt, og på trods af smerterne holdt Victor gejsten oppe.
Nu nærmede vi os the final stretch, så Olle, Niklas, Manu, Paula og jeg bevægede os mod Christiansborg for at se Victor løbe over målstregen. Skal han lige huske at dreje til højre, ikke tage en runde mere. Der kommer han! Woo! Kom on! Kom nu! Dagen derpå var fødderne intakte, benene lidt ømme, men stadig funktionelle, og vi lavede lækker morgenmad og slappede af hele dagen.